Hej og velkommen til Adam Gaming og velkommen til FIFA 23. Og det er min far. Vi har lavet en FIFA World Cup finale mod hinanden. Jeg er Brasilien, mens far han har valgt Holland. Vi laver også en FIFA World Cup finale. Og det er Holland mod Brasilien. Og Holland, de skal selvfølgelig tabe deres fjerde finale. Nå. Nå, så er vi i gang. Men bedste par. Styret af far. Nå, Virgil van Dijk. Nå, Vinicius. Du kan lege i Real Madrid, og det kan du også her. Vi prøver. Ush. Prøv ellers med taktspark. Nå, Virgil van Dijk. Det kan godt være, du er 2 meter, men du er altså også voldelig. Der er ikke noget. Richarlison, Marquinhos. Ej, de... Hvor er egentlig Neymar? Gakpo. Det er hurtigt. Jeg vil lige teste, at Neymar er inde. Hyhæ, han starter inde. Det er godt. Nej, og så er der straffe, fordi jeg fælder ham. Efter 10 minutter. Altså, Allison, jeg prøver... Altså, du skal kaste dig til der, hvor jeg prøver at styre med controlleren. Far, du springer det bare over, fordi det er ikke engang et godt mål. Nej, det er ikke... Nej, far. Nå, Neymar. Oj. Ush. Jeg skulle bare ikke prøve at lave saksespark ved at skyde den væk på saksespark. Jeg ved lige en straffespark. Fordi ellers så vil jeg ikke give det straffespark, men det er langt fra. Det er langt fra. Det kan man tydeligt godt se. Når Rafinha spiller han til Neymar. Du er ikke for sjov. Nej. Casemiro. Du er der bare. Og så får vi Charleston. Richarlison. Du skal lave den der. Du skal lave du-dansen. Nå, men okay. Det gør du nok bare... det var efter 19 minutter. Mit yndlingsdans, det er faktisk dejligt. Nå, men næste gang, Richarlison. Det vil så love mig, at du laver du-dansen. Det er så langt fra... Allison har den sikkert. Neymar. Jamen, der er tydeligt straffe. Det kan dommeren bare ikke se.
Og ja, en dommer. Der er heldigvis ikke kort. Der er ikke kort. Jeg synes, det er sjovt, hver gang jeg spiller kickoff mod far, så holder dommerne altid med mig. Nå, Thiago. Ej. Og det er langt fra. Gakpo. Rafinha, Bergwijn, det er langt fra. Altså. Jeg gør det, der stadig kan komme fat i inde på banen. Nå, ej. Nej. Nej. Hyh. Nå, Neymar. Nå, Neymar. Hvad? Frenkie de Jong? Han bliver faldet, og så er der gul kort. Ja. Danilo. Neymar. Richarlison. Richarlison. Nej. Sådan der. Oh, ej. Nej. Det er langt fra. Sådan der. Richarlison. Richarlison. Og jeg kan godt lide det, fordi han er en hollænder. Så laver du den. Du der sådan, jeg elsker den. En klassiker. Alle sammen kaster den langt ud. Nej, vel. Richarlison. Richarlison. Skal han få sit hattrick? Nej, det skal han ikke. Og det er Bagetta. Yeah. Nej, og så er der endnu et strafspark. Nej, nummer to strafspark til Holland. Men de har engang haft en kamp, hvor de har haft en så luks, hvor de har haft en så luksus at brænde to strafspark. Den bedste pege sparker den ind, men i første ikke. Nå, 3-2 til halvleg. Og I får lige højdepunkterne. Nej, det gør vi ikke.
Vi gider ikke se det så også, fuck. Det er så dårligt lavet. Der er Vinicius. Skal du lege med dem? Whoop. Sæk. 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 Nej. Boom. Hvad var det? Habboof. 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 Chaboom. Psych. Og der er ikke engang kort. What the? Og tidligt kort. Nej. Okay. Min bedste pege. Kød bukserne af. Fæld ham. Fæld ham nu. Det er langt fra. Det er langt fra. Thiago Silva, Chelsea, Neymar, tager loppet, og det var heldigt, 4-2, du skal lave den der, lave den til. Jeg kan så ikke lige dreje lige nu, men jeg håber, I kender den. Nå, Vinicius. Vinicius. Så ikke? Boing! Ah, den rammer overlæggeren. Sidst, den skal vi lige se igen. Nøj. Den rammer overlæggeren. Boom. Nøj. Boom. Neymar. Nej. Det er så dårligt spillet. Så Vinicius, så løber du, så sikker du, så tager du skuddet. Ej, du er tæt på igen. Boom, boom. Ej. Nå, der var ikke noget kort. Nej, hvad? Hvad? Det giver ingen mening. Der er jo slet ikke noget. Hvad?
Hvor det er et dårligt dommerspil. Richarlison, Vinicius. Oh. Oh, Marquinhos. Oh, Neymar. Oh, Richard. Nå, Danilo. Sådan der, Neymar. Neymar. Løber. Det er langt for... Altså, VAR kommer aldrig tæt på. Det er så kedeligt, når han aldrig endda engang prøver. Det er kun på straffespark. Hvad? Okay, den skal vi lige se. Den skal vi lige se. Hvad? Må lige se. Hey, VM-finalen. Ah, den rammer. Den rammer. Den rammer på hjertet. Hvad? Nummer 3 straffespark, seriøst. Ja tak. Jeg tog den rigtige side. Nå, Casemiro. Kasse. Neymar. Charleston. Ud til Vinicius. Vinicius. Thiago Silva. Nois. Nej, Alisson. Tydeligt til mig. Kasse. Nej. Hvad var det? Snart har Brasilien sikkert vundet VM. Boom. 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 Promising sequence. And the referee brings this final to an end for the first time in 20 years. Brazil. Yes. Nah.
Brasilien vandt VM. Var lige i vores VM-finale, så tak fordi du så min video. Også husk at like og subscribe. Det gør mig glad, og det er nemt, det er lækkert. Hej, vi ses i næste dejlige, lækre gamer-video.